Hej. Jeg er Sara Grünewald for Anima. Som stor dyreven knuste det mit hjerte at opdage, hvordan dyrene i pelsindustrien lider og dør, blot for et unødvendigt luksusprodukt. Lad mig tage dig med bag facaden og vise dig, hvorfor det er dyrene, der betaler den højeste pris for modetøj. Undersøgelser fra verdens pelsfarme viser en virkelighed og en hverdag, der er så grusom, at den overgår ens værste forestillinger. I Danmark bliver millioner af mink indespærret i små beskidte bure. Indespærrelsen er ren tortur for dyrene. Denne her mink mistede sit ene øje, da den anden mink gik til angreb. I naturen kunne han have flygtet. Her er han hjælpeløs. Hver eneste dag lider tusindvis af mink en forfærdelig skæbne. Bidsår, lemlæstelser, kannibalisme er hverdag på alle minkfarme. Denne ræv tilbragte flere måneder i et bur på under 1 kvadratmeter. Til sidst kæmper hun en desperat kamp for sit liv. Selvom det burde være ulovligt, så er det stadig tilladt at aflive ræve med strøm. Kaninerne venter på slagteren i minimale bure. De skriger af frygt og af smerte, inden pelsen brutalt bliver revet af dem. På et gademarked i Kina bliver mårhunde aflivet. Først bankes mårhundene ned af jorden. Derefter hakker manden poterne af dyret. Til sidst bliver mårhunden flået, imens den stadig er levende. En mårhund havde stadig kræfter nok til at løfte hovedet og kigge ind i kameraet. Det her, det er ansigtet på et dyr, som i dag er en frakke, en pung eller en pelskrave. Også hunde og katte må lade livet for deres pels. Dyrene indfanges på gaden og bliver lastet i trange bure på store lastbiler. Nogle af dyrene har stadig halsbånd på. Et tydeligt tegn på, at de engang har været et elsket kæledyr med et navn. Uden at tænke på dyrenes velfærd, kaster mændene burene ned på jorden. Den hårde landing betyder, at mange knogler knuses. Til sidst bliver dyrene hængt, kvalt eller får skåret halsen over, så pelsen kan bruges til modetøj. Pelsdyr over hele verden bliver dagligt mishandlet, og de ansvarlige de straffes sjældent. Vi kan ikke stoppe den her mishandling mod dyr uden din hjælp. Gå ind på anima.dk og giv dit løfte om aldrig at købe pels. Tusind tak, fordi du så med.